Hej og velkommen til episode 8. Skyblock Dansk. Skyblock Dansk. Vi skal have bygget det der hus over færdigt. Så det går vi så i gang med nu. Ja. Okay. Jeg har så sådan... Pas på en creeper. Falder du ikke ordet, pas på. Fuck, wow. Shit. Ej! Nej! Okay, fed runde pigs. Min. Det er ikke jeres tur mere. Nå, fuck det. Jeg hugger lige nogle kroppe. Øj! Ja! Hvad er der? Sådan. Jeg lander deroppe. I stedet for at lande ud af det der helvedes skab der. Nå. Har vi nogle ting? Der. Nej, ikke brug alt træet. Nej, så skal du bare i. Du tager derovre. Så her. Tralalala, mine. Hak. Tralala, hak. Hvor mange cobblestone har du lige? 23. Jeg er 28. Tralala. Nå, jeg går over og sætter mine, jeg er 33. Kom nu. En creeper. Dø. Den døde. Fedt, jeg skal lige lave et sværd. Hurtigt, vi skal have lavet døre herinde og alt muligt. Så lige bare gå over til os. Kom nu. Hvad har du lavet? Jamen det er som vi kan slå dem her og sådan noget. Nej, det var ikke det. Det var noget andet noget. Skal vi Kom døre? nu. Døre hurtigt. Hos mig, tralala. Kom nu. Hvad er der? Jamen, jeg siger til monsterne. Kom nu. Hurtigt, lav nogle døre. Ja. Og for det ændrer du ikke. Nej, det gør jeg sgu heller ikke. Hov. Shit, en zombie. Ja, jeg røg ned. Fuck, du er uheldig hele tiden. Mand. Ja, jeg er jo heldig. Mm. Du skal have et sværd. Shit. En creeper. Kom nu. Kom nu til de bøger. Har du nogle døre? Nej. Nå, så laver jeg det selv. Ja, hurtigt. Nej! Til nu ikke, at du fandt ud. Jo, Nå, fuck det. Ja, jeg startede herinde. Fuck, hvor er du heldig. Og der er lige nok til en kop. En pickaxe.
Ja, der kommer noget. Lige når der kommer noget. Lød sgu. Hvordan? Hvad er der? Der bliver et skelet ned til mig. Hør der? Står der selvfølgelig i... Shit, Enderman. Hvor kig den i øjnene. Der er gjort. Nej, så døde jeg alligevel. Shit, en zombie. Shit, der falder hele tiden noget ned. Hvor var det kobbel? Hvad? Hvor var det kobbelstolen? Jeg døde med dem. Jeg skal over by. Jeg begynder at sove. Hvorfor har du aldrig lavet det sådan her? Så man dør næsten hele tiden. Det ved jeg sgu ikke. Kom. Ej, kom med. Yeah, zombiehuset. Palle, væk fra mig. Okay, fede homosvin. Fuck, mand. De fede homosvin ude af det vores hjem. Tralle, hakke. Hey, Frederik, det er Jeg min. skal have en pickaxe. Det er lige meget. Så må du hakke din egen. Du får 3 ærmer, når jeg har lavet pickaxen. Vi har lavet egentlig hedder en pickaxe. Hvad? Ikke noget. Det er jo på engelsk. Ja. Kom nu, vi skal lave monsterhuset færdigt. Shit my dick. Lort min pik. Hvorfor har du lavet det så risikabelt? Fordi det var meningen. Stadig meget risikabelt. Nej, ikke nu. Vi skal bare lige hoppe. Ja. Så man skal over, så bare lige hoppe. Nu har jeg tilløb til. Fedt med en creeper. Jeg prøver simpelthen at knakke med den her. Og det kunne jeg. Nej, så røg der grøn power ned. Der falder jo hele tiden monster ned i stedet. Ja, og så er det fordi, der var en creeper, der er sprunget. Og ved hovedet på dig. Ja, der sprang 2 faktisk. Jeg døde faktisk. Ja, giv mig lige en kobbel. Tak. Au. Ikke gå ind i min maskine til næste. Jeg kan også lige få den her. Hvad fanden skal jeg bruge den til? Jeg har ikke nok brugt til. Jeg tænker, at de lige så godt bare bruge den til noget. Lige over at reparere. På Mark ligger lige min pickaxe i kisten. Så den er væk. Bliver sur. Hvad skal jeg bruge den til? Jamen nej. Jamen, lige sådan noget øver ud. Så det er jo sådan bare ny en. Ja. Wow, det var allerede hurtigt mørkt. Jeg ved godt hvorfor. Du satte tiden til det. Ja, måske. Hvor fanden gjorde du det? Fischer kan kommer der hurtigere monster. Det er snyd. Snyd. Så sætter han tilbage. Mm-hmm. Det er noget der. Bruger du 2 many items til det? Nej. Overhovedet ikke. Nej. Jeg skriver det i chat. Og jeg må bare se, hvor hurtigt du kan gøre det til dag og nat. Okay. 2 many items. Ej.
Ja. La, kom nu. Det fred mig altså. Hey! Fed homo-pik. Så nu skader du ikke så meget. Nej. Hvor bare gå lidt liv tilbage. Jeg kommer og slår dig ihjel. Ja. Okay, ikke slå mig. Giv mig min ting. Okay. Det er jo sværere, det der sten. Zombiekød. Au. Slår med ben. Du kan ikke ramme mig. Skal vi ved? Okay, så prøv så at finde mig. Hey, skal vi da kæmpe dig? Okay, man tæller her, inden jeg starter. Okay. Du må ikke kigge. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, der kommer jeg. Lad mig se. Lala. Så er den nedenunder. Nej, sådan her. Finder mig aldrig. Skal vi ved? Du må ikke TP, du må ikke TP. 3, 2, 1. Fundet! Hey, det må du ikke. Du må ikke slå mig, så fandt jeg sgu ned. Hey, lad være. Nej. Tak. Du er syg. Hey, hvorfor? Giv mig mine ting, Stoffer. Giv mig mine ting. 1, 2, 3, giv mig mine ting. Hvad er du overhovedet gang med? Ja. Giv mig... Hvorfor dræber du mig hele tiden? Ja. Prøv her! Jeg mangler med svær! Fede pik. Det har jeg sgu da ikke. Er din pickaxe? Ja, strøg den så smør. Vi har nok til 2 TNT, men vi mangler sand. Så har vi sgu heller ikke noget. Nu er det sand, der er gunpowder i. Her er gunpowder, det er sand. Ja. Hvorfor har du TNT på dig? Fuck, du er syg i hovedet. Gider du have det lort? Nej! Så hop ned efter dem, Ej, sgu da. hvis du er så glad for dem. Jeg er sulten. Eller hvad nu? Ja. Nå, nu er det ved at være slut for det her show her. Allerede. Mange andre spiller ikke. Ja, men vi bruger heller ikke hypercake mere. Nå ja. Nå, skal vi tage at slutte det lort? Ja. Nå, så skal jeg lige have hakket det her. Farvel. Farvel. Fuck, Fuck, du er syg i hovedet.